I 1993 udgav jeg min første plade på Tacoma Records. Det var Sacrificials Forever Entangled, som jeg udgav på CD tilbage dengang. For et år tilbage blev jeg kontaktet af en amerikaner, der gerne ville genudgive den CD fra 1993, som jeg havde lavet i fællesskab med bandet i Ribe. Og det resulterede faktisk i den her lækre dobbeltvinyl, som Ted Trinko har udgivet på sit pladeselskab over i USA. Det foregik sådan, at Ted havde jo ligesom fulgt med, også en gammel metalfan, som jeg var og er. Og Ted udgav mange klassiske albums, og har udgivet stadig mange klassiske albums på den tid i 90'erne, hvor metal virkelig var spændende. Ted spurgte, om vi ville hjælpe mig med at lave den her plade på den bedste måde, og det ville både bandet og jeg gerne. Så jeg har det originale maleri hængende coveret, så det fik jeg det stod jeg lidt til fotograf, og han affotograferede det, så vi kunne få et skarpt cover, i stedet for sådan en pixeleret et, som var taget fra CD'en. Ted han valgte også at lave en triple gatefold, hvor man endelig kan se de originale artwork, som Sacrificial brugte på deres demobånd og t-shirts. Og indeni har Asmus, bassisten for bandet, skrevet sådan en lang liner note om, hvordan det var at have et band tilbage i 1990'erne, hvor der hverken var telefoner eller der var ikke internet, og der var ikke mobiltelefoner og hvad det møder. Og jeg skrev lidt om, hvordan det var, og jeg havde og drevet pladeselskab. På det tidspunkt havde jeg jo lavet en hel masse undergrundsblade, Tacoma Magazine og Laceration Magazine sammen med gode venner. Og som sagt var det jo for internettet, så det foregik jo med, at man sendte breve til hinanden, håndskrevne breve eller maskinskrevne, det var lidt, hvad man havde til rådighed. Og på en god dag kunne jeg godt modtage 20 breve med plader og demobånd fra hele verden. Jeg sendte også demobånd den anden vej, og vi til ny og kryds og tværs, og det var en fantastisk tid. Forever Entangled blev dengang indspillet i Riamuk. Det var Jakob Hansen, der sad bag knapperne. Og jeg er næsten sikker på, at det er den første Jakob Hansen albumproduktion, man kan høre der. 16 spor på spolebånd, og med, bare med håb og fanden i voldskab i tide, lykkedes det at lave en rigtig fed plade. Ted har simpelthen så vildt på den her plade her, han så også både vildt af bandets demobånd med og rehearsal tapes, så det blev en dobbelt LP. Oven i hatten så blev Ted så vild med affotografering, coveret han også valgte at sætte sådan en folde ud plakat med i coveret, som hvis man var 15 år synes garanteret var mega fedt at hænge på sit drengeværelse. Ja. Albumet er udgivet på sort vinyl og på splattervinyl, og det lyder skide godt. Asmus Thomsen, bassisten, som jeg nævnte før, har også brugt rigtig meget tid på at lave nogle nye master på de gamle platbånd, som jeg havde i et pengeskab. Vinylen er udsolgt for pladeselskabet i dag, men den findes derude. Og ellers så kan man også købe den på genudgivet CD, og man kan finde den på alle nye streamingtjenester. Det var en lille historie fra dengang, jeg udgav plader, der var med til. Tak fordi I gad at lytte med.